Vi sidder stadigvæk backstage i Gladsaxe Taekwondo Klub, kan man vel godt sige. VIP. Og sluder lidt med Lisa Lenz, som har fortalt os, at hun skal være det danske bud på en Miss World, der bliver holdt i Ukraine i Kiev senere på året. Hun skal pakke til en hel måned i én kuffert, hvilket jo er enhver piges mareridt. Men ellers så lad os høre lidt mere om, hvad skal man, altså udover at du skal klædes ud i aftenkjole og cocktailkjole og ikke mindst bikini. Og nationaldragt. Så skal du også svare på spørgsmål og udtale dig om det ene og det andet til sådan en Miss World-konkurrence. Skal du ikke det? Jo, det er rigtigt nok. Det skal jeg. Men altså PT, der ved jeg ikke, hvad det er, jeg bliver spurgt om. Har du forberedt nogle gode standardsvar? Ja, jeg øver mig en lille smule. Lige her. Så hvis vi nu lige skal sige, Welcome to the stage, miss. What would you do to save the world? Åh nej. Du er lige så godt øve dig, Lisa. Du må gerne svare på dansk. Jeg må godt svare på dansk. Ja. Jamen, jeg vil sætte noget mere fokus på human trafficking. Menneskehandel. Det har nok noget at gøre med, at jeg selv er i modelbranchen, og der er jo rigtig mange piger fra for eksempel Østeuropa, der bliver lukket ind i modelverdenen, hvor de får lovet en masse ting, hvor de så ender i prostitution i stedet for. Så det er noget, jeg gerne vil sætte mere fokus på. Det er i hvert fald noget, der skal stoppes. Det skal stoppes. Okay, jeg tror, at det skal vi have noget mere af. Nej, det skal vi ikke. Vi skal stoppe det der med østeuropæiske piger, der bliver lovet modelkarriere, ja, og ender i prostitution. Så du har øvet dig lidt i hvert fald? Jeg vil ikke sige, at jeg har øvet mig i det, men det er en sag, jeg føler stærkt for. Så. Det er jo det vigtigste. Har du så været inde og se det her herlige klip, som ligger på YouTube, hvor der er en amerikaner, der fuldstændig får kludret rundt i noget med nogle amerikanske kort, som der ikke er nogen, der har, og derfor kan de ikke finde USA på kortet. Nu kludrer Lisa rundt i det. Nej, hun tror, hun at grunden spurgt. Til, at de ikke hun kan finde spurgt. The US on a world map, er fordi, de ikke har nogen kort. Ja. Ikke? Okay, så lad os se det sådan. Loco. Har du været inde og se det klip? Nej, det må jeg indrømme, jeg ikke har. Det skal du gøre, for så ved du, hvad det er, man ikke skal gøre til sådan en skønhedskonkurrence. Kan man ikke godt sige det? Ja, det kan man godt. Har du øvet dig meget i at gå i høje hæle op og ned ad trapper med lange kjoler på? Nej, det har jeg ikke nu, men jeg er vant til at gå i høje hæle. Så det har du frygter ikke, hvis du skvatter? Det er muligt. Det er lige sket til Miss Universe for USA. Hun faldt, og det ligger også på YouTube. Det så vi alle sammen. Ja, hun havde vist ret gode chancer, men man bliver normalt diskvalificeret, hvis man falder. Okay. Og det kan man jo meget nemt komme til, når det bliver sendt til 2,3 milliarder. Så. Men det siger jo noget om, at man ikke kan redde verden og ikke er intelligent, hvis man falder. Så kan man lige så godt blive disket. Så er man bare en skvat, Mikke. Er det ikke lidt en dårlig regel? Jeg har ellers hørt, at hvis man falder, og så rejser sig med ære, så giver det næsten endnu flere point. For det viser, at man godt kan, du ved, komme ned i kulkælderen og så op igen. Ja, sådan tror jeg desværre ikke, det fungerer. Har du øvet dig i at falde, og så rejse dig op i det galant? Nej, det har jeg ikke. Jeg satte ikke på at falde. Nå, det satte du ikke på. Mm. Nej. Men hvad kan man ellers gøre sig forberedt? Altså, bliver man sådan, når man lige pludselig får at vide, at man vinder, og man skal stå med en masse andre smukke kvinder, har du så været ekstra meget ind at træne? Har du gjort ekstra meget for at spise sundt? Og sådan virkelig, kan du mærke, at nu begynder du altså at skulle være tæt på? Ja, det kan jeg godt. Jeg stresser hver eneste dag, fordi nu ved jeg, at der kun er halvanden måned til, jeg skal afsted. Og der er jo et kæmpe arbejde med at finde sponsorer til alt det, jeg skal have med. Nu bliver jeg så sponsoreret i en tandlægeklinik, Maria Strandgaard. Men jeg mangler stadigvæk at få fat på nogle designer, som kan lave mine kjoler. Nå, så det skal du selv ud og have kontakten til alle de her forskellige mulige sponsorer? Det skal jeg faktisk, så det er jo et kæmpe arbejde, der ligger i det. Det er jo meget vigtigt, at de ting kommer på plads først. Og så skal jeg jo selvfølgelig træne og spise sundt og forberede mig psykisk, fordi det kommer til at være et kæmpe pres. Når man er omringet af så mange smukke og intelligente kvinder, så tror jeg, det bliver ret hårdt. Fordi man er der næsten aldrig alene. Man er hele tiden omringet af mennesker. Så. Ja, nu synes jeg, I snakker rigtig meget om tøj, og det er jo virkelig spændende. Jeg vil hellere høre lidt om, at du sagde jo selv, at du er omringet af smukke og intelligente kvinder. I skal alle sammen bo på det samme hotel, eller hvordan kommer det til at foregå? Ja, det skal vi. Man er isoleret på et hotel i en hel måned. Og hver gang man forlader hotellet, så har man bodyguards med sig, så man må faktisk ikke forlade det selv. Og så skal man hele tiden ud til nogle officielle arrangementer, hvor der er presse til, og man får taget en masse billeder, og vi skal ud og være kulturelle og møde en masse spændende mennesker. Men så om aftenen, så er det bare alle jer Miss World konkurrenter
på det samme hotel, og så med jeres hjemmepakkede pyjamaser, og så bare minibar, eller hvordan kommer det til at foregå? Kender du nogle af de andre i forvejen? Nej, det gør jeg ikke. Er der nogen, der kender hinanden overhovedet? Nej, det er der ikke. Jeg har kigget lidt på nettet om, hvem det er, der kommer med, men ellers kender man ikke rigtigt til hinanden. Jeg ved ikke, hvordan det foregår med minibaren, men det skulle være et ret stramt program fra klokken 7 om morgenen til klokken 11 stykker om aftenen, så man er rimelig træt, når man kommer hjem. Så nej, Anders, der er ikke nogen pudekamp pigerne imellem på hver side. Nej, jeg har allerede billeder i mit hoved.